Sparta D-Boost Speed Pedelec, det er en hollandsk elcykel, der må køre op til 45 km i timen, og den er udstyret med Bosch. Det er kvalitet, det er det bedste vi har i butikken. Den kræver ikke andet end en rytter og en ansvarsforsikring, så må du køre på den. Længere er den ikke. Vi kan se, når vi lige starter bagfra her, det er selvfølgelig lys på bagagebær, og der findes der forskellige koge, det lige kan klikkes på og af. Den har remtræk, så der er ikke noget med alt muligt vedligehold, som det er, når det er kæde på. Og så er det med det her gear, vi kalder en Violo. Utrolig komfort. Man sætter den helt lige nøjagtigt der, til det tråd, det passer til ens komfortsposition. Ellers kan man sige her, det er jo med designlås. Nøglen passer selvfølgelig til batteriet. Batteriet, det er med 625 watt-timer. Det er altså et temmelig kraftigt batteri. Skulle du nu komme i tanke om, du vil cykle jorden rundt eller noget andet, man kan godt sætte et ekstra batteri til den her. Et ekstra 500 watt-batteri, så du kommer helt op på 1125 watt-timer. Så kan du køre en hel dag. Motoren, den er ikke med mindre end 85 Nm, så du kan roligt finde de helt store bakker. Du skal nok komme op. Når vi så ser foran, ligesom det er bagpå, rigtig kraftige ballondæk. Det giver utrolig meget komfort, det giver utrolig meget sikkerhed. Også hydrauliske bremser foran selvfølgelig. Bemærk, det er ikke fodbremser på sådan en her. Det er uansvarligt med fodbremser. Vi har kun det sikre. Rigtig kraftig lygte er det på os. Når vi så kommer herop og kigger ved cockpit. Jeg holder mig for øret. Man kan godt høre, når man kommer. Der er en avanceret computer på. Blandt andet så kan du tilrettelægge din tur, hvor du vil køre hen, og så kan du connecte til din smartphone. Så er du sikker på, at du når til mål, skulle du nå ud på en rigtig lang tur med tre madpakker. Her er GPS, det kan du også spore på din iPhone, hvor cyklen står hen, så skulle den nu komme i hænderne på en, det ikke er ejet, men jamen, så kan du jo besøge ham. Der er selvfølgelig spejlet, hvor det er lovkrav. Når man er oppe i sådan en 45 halløj her. Jeg vil sige, den her, den skal man prøve at komme ud og køre en tur på. Ja, den kører fantastisk godt. Det er virkelig, virkelig kvalitet. Det er noget, vi er meget, meget stolte af og kan præsentere her ved Danibaks i Rødekro. Er du ikke i tvivl om noget, så kan du bare købe den. Så skal vi nok levere den til din dør. Den bliver samlet fuldstændig komplet. Alt bliver gennemført spændt efter med moment. Den bliver pakket forsvarligt ind. Og den er ved dig et par dage efter, du har bestilt den på nettet. Så man fortryder det, man ikke får gjort for den her købt.